cock sucking naked dick through his sock. God afternoon. Klokken er kvart I 10 nu. Jeg begyndt at lave aftensmad. Derovre. Så går vi sgu bare ind mod stranden igen, drengene. De har sgu efter det, hvad? Så ja. Nu har jeg ikke nogen venner. Jeg sidder her alene. Jeg sidder alene lige der. Hvorfor den grøn, Gustav? Tøj. Nej, ikke på mig, please. Øh, din fucking idiot. Fed ko. Jeg er sikker på, at du stadig vil smide hende i skraldespanden, hvis du var en ginger. Det var godt, vi fik det på opdaget. Sight alive. Hold nu kæft, mand. Oh shit. Hvem er der, der står stille sin fucking pisse på gulvet? Jeg har bare trådt lige oven i min pisse. Jeg har lige spist en pose frosne ærter. Jeg har lige spist en pose frosne ærter.